Når du ser de forskellige værter på tv fortælle om vejret, så ser du ofte bogstaverne H og L på kortet. Men hvad betyder de egentlig? H betyder højtryk, og L betyder lavtryk. Og det er det, dagens emne handler om. Jordens tyngdekraft betyder, at jordens atmosfære forbliver omkring jorden. Den forsvinder altså ikke væk fra jorden. Luften står ikke stille. Jorden roterer, og så bevæger luften sig. Men også jordens varme og kolde områder gør, at luften bevæger sig. Højtryk opstår blandt andet ved, at store luftstrømninger rammer hinanden og danner det her tryk. Det sker typisk i subtroperne. Men hvordan sker det så? Her der kan man se, at solens stråler rammer ækvator og varmer luften op. Når luften så bliver varmet op, så bliver den lettere og stiger til vejrs. Luften kan nu enten dreje mod nord eller syd på kloden, og her møder luften så det subtropiske område. Når vindene rammer det subtropiske område, så bliver de kølet ned. Kold luft er tung og skaber et tryk, og det er derfor, det hedder et højtryk. Ved ækvator er der oftest lavtryk. I Danmark er højtryk og lavtryk af en lidt anden type. Vejret her i Danmark er styret af det, man kalder for polarfronternes vandrende lavtryk. Men hvad dækker det så over? Jo, kold luft fra nord og varm luft fra syd giver altså store temperaturudsving, der hvor de støder sammen. Og det område kaldes for polarfronten. Danmark ligger det meste af året i det område. Det er temperaturer, der gør forskellen, fordi vægten på varm og kold luft er forskellig. Kold luft er tungt, mens varm luft er let, og det giver forskel i tryk. Og det fænomen gør, at der dannes de velkendte lavtryk fra vest. I sommerperioden flytter polarfronten sig nordpå, og vi kan i lange perioder ligge på den varme side af polarfronten, og det betyder, at vi får godt vejr. I Danmark og i andre kystområder har man også en anden form for højtryk og lavtryk. Det er nogle mere en slags lokale fænomener, og det kaldes for termiske højtryk og lavtryk. I forårs- og sommermånederne, hvor solen bager, og der næsten ingen vind er, vil varmen fra land stige op, mens temperaturen ved kysten vil være lavere. Når den her opvarmning over land sker, er det nøjagtigt det samme, der sker som ved ækvator. Varm luft stiger til vejrs og danner lavtryk, mens der ud over havet dannes højtryk. Når vi har et højtryk over vand og et lavtryk over land, forsøger luften at udligne trykket, og så opstår der vind. Den slags vind, der kommer ud fra havet, kaldes en søbrise. Om natten opstår det modsatte, og det kaldes for en landbrise. Er du klar over, at gigtsmerter er et varsel om uvejr eller regn? Årsagen er simpelthen, at når trykket falder hurtigt, så opstår der et overtryk i de små hulrum, som gigtpatienter har i leddene. Og det giver smerter i leddene. Og eftersom trykket falder markant, når et uvejr er på vej, vil pludselige smerter i leddene kunne være et varsel om, at vejret forværres. Og den skulle være god nok.